Tak for jeres feedback på videoen i sidste uge. Det virker som om, at I synes, at det var en god idé, at jeg ligesom sådan fortalte om min uge. Der var nogle af jer, der gerne ville have det redigeret, men det virker som om, de fleste af jer synes, at det var meget fedt, at det sådan var lidt rå udgave. Netop også, at når emnet bare er sådan lidt, hvad skal jeg lave den næste uge, så er det ikke så... det virker ikke som om, at konceptet, synes jeg, ligger op til en hel masse lækker redigering og sådan noget. Og når jeg netop også snakker om i min tidligere video, at det måske var et forsøg på et lille, ikke brud, for det lød som om, så ville jeg ikke redigere. Jeg redigerer stadigvæk mine outfitbilleder, og det står jeg ved. Men mere sådan lidt, jamen, at man også er normal. Det lyder så mærkeligt, men ja, jeg tror, I er med på, hvad jeg mener. Jeg tror ikke, lækker redigering og underlægningsmusik og sådan noget, det er i hvert fald ikke, jeg synes ikke lige konceptet er til det lige nu. Det kan være, at jeg får lyst til at lege lidt mere med teknikken, som jeg gør det nogle gange. Men altså, den her gang har jeg taget makeup på for jer, jeg har rigtigt tøj på. Jeg tror endda, jo, jeg har smykker i og det hele. Så jeg sidder ikke med en eller anden... og nyfarvet. Så jeg sidder ikke med en eller anden fedtet knold og uden makeup og er mega træt. Eller man er altid træt med barn. Men mindre træt i dag, end jeg var sidste mandag. Så yes. Jeg skal lave lidt mere den her uge end sidste uge. Jeg synes, det var sådan faktisk lidt fæsende at starte op med en uge, hvor jeg faktisk ikke sådan skulle det helt store. Det virkede som om, jeg kom rundt og lavede ingenting. Men sådan nogle uger er der jo også, hvor der ikke er det helt store forbedring. Men i dag, der skal jeg lige hurtigt på arbejde. Det er et kort dag, og så tager vi til København. Timer et seminar derovre. Ud over byrådet, eller når man sidder i byrådet, så kommer der nogle... typisk nogle bestyrelsesposter med. Nogle vælger det fra, nogle vælger det til. Nogle giver penge, nogle giver ikke penge. Og det her, det er en af dem, der faktisk giver en lille smule. Ikke, altså på ingen måde en løn eller noget. Men det er dem, han sidder i, og de har et seminar i København. Og så spurgte jeg, om vi ville med. Og så sagde jeg ja. Og så vi kører her forholdsvis tidligt i dag. Nu siger jeg i dag, og nu indrømmer jeg faktisk, at den her den er optaget i går. Det er søndag i dag, men den kommer... Hvis I havde abonneret på min YouTube-kanal, så havde I måske set det før. Men den er optaget i går. Jeg snyder, for jeg har ikke tid til det i dag, mandag. Men ja, og så vi kører, og så smider Tim også lige hurtigt mig og Bella af ved min søster. Og så skal han afsted til seminar og møde om, jeg mener også med middag og det hele, og sådan noget, det er vist Tivoli og så videre. Og jeg hygger hos min søster. Og i morgen, jamen, der vågner vi så op i København, og min søster har fridag. Hun er, jeg ved ikke om jeg har, det tror jeg har nævnt, men hun er pressesekretær for undervisningsministeren, Christina Antorini. Og nogen skulle måske tro, hun er helt vildt travlt, fordi der er valg, men det er faktisk det stik modsatte, fordi hun er diplomatsansat, som betyder, at hun er ikke politisk. Så hun må ikke servicere, hjælpe ministeren, imens der er valg. Så hun holder faktisk en masse fridag, fordi at, de har ikke noget at lave indtil at valget eller faktisk helt indtil der er valgt en minister eller en minister, der skal sættes ind. Og hvis forhandlingerne tager lang tid efter valget, så kan det godt fortsætte et stykke tid for hende. Men hun har fridag tirsdag, så vi har snakket om at tage på Nationalmuseet, hvor der skal være nogle ting for børn. Og på legeplads og noget is, hun synes, vi skulle smage og sådan noget, så det skal bare være det. Vi hygger bare. Og så bliver Tim færdig på et eller andet tidspunkt tirsdag, og så tager vi hjem. Vi er hjemme igen tirsdag aften, fordi Tim skal på arbejde onsdag morgen, det skal jeg også. Så vi er hjemme igen på et eller andet tidspunkt. Tirsdag aften, tænker jeg. Ja. Jeg har endda også skrevet ned, altså den her uge for sidst, der glemte jeg 3 ting eller sådan et eller andet. Der er faktisk skrevet onsdag er sådan ret plain, der skal jeg bare på arbejde, og vi skal bare have styr på noget vasketøj og sådan noget. Men min klumme, den nummer 2 klumme til ugeavisen, eller i ugeavisen, den kommer onsdag. Jeg skrev den, det var faktisk en af de ting, jeg glemte at sige sidste uge, fordi at jeg sagde heller ikke rigtig, hvornår jeg blogger, og
altså det drysses bare sådan lidt ind, når jeg lige føler, at der er her er lige et hul, så laver jeg lige, så redigerer jeg måske lige billeder, og så er der et hul her, og så laver jeg lige teksten, og så det er sådan lidt, det er lidt svært, jeg har ikke sådan et tidsrum, hvor jeg er sådan fast blogger, og i sidste uge havde jeg en deadline fredag med min klumme til urvisen, så det lavede jeg så lidt torsdag og lidt fredag formiddag. Og den kommer onsdag. Han er en lille smule om valg. Det kunne næsten ikke undgås den her gang, synes jeg. Men jeg prøver sådan at flette valg og økonomi ind i hinanden, så nu må vi se. Men jeg poster den på bloggen, som jeg også gjorde sidst. Torsdag, der skal jeg arbejde, og så har jeg en forårsaftale med en anden blogger, Christina. Og jeg lægger lige til, hvem hun er nede i kommentarfeltet. Måske har jeg så på en før, måske har jeg ikke. Rigtig sød pige. Vi snakker rigtig godt sammen, så det vi skal ind og prøve noget. Jeg tror, det var noget fransk, hun lavede mig til her i Odense, som jeg ikke har prøvet før, men som jeg har hørt rigtig godt om. Så vi skal snakke om vi skal bare snakke, og så skal vi snakke om nogle lidt spændende ting også. Så ja, og jeg er ked af, at jeg er helt vildt vigtig og vil ikke fortælle, hvad det handler om, men sådan er der bare nogle gange der. Men ja, og det er ikke for at spille vigtigt. Men og som aften, så er det jo valget, så jeg skal også efter forårsaftalen, så skal jeg lige have koordineret med Tim, når han er fri. Og så skal vi stemme, selvfølgelig. Og der skal vi have billeder med. Det synes jeg er sådan lidt en tradition. Hun er 2, og det er faktisk hendes 3. valg. Der har været Europaparlamentsvalg, og der har også været byrådsvalg, hvor Tim stillede op. Så det er faktisk hendes 3. valg, og vi har lidt en tradition med, at hun skal med ind i stemmeboksen. For ligesom at... Altså hun fatter nok ikke noget nu overhovedet, men for ligesom at vise hende og lære hende om demokrati, og alt det vigtige, man stemmer. Og hvis man synes, at alle politikerne virker som nogle røvhuller, hvilket jeg sagtens kan forstå, hvis man synes det i perioder, så synes jeg, man skal godt stemme blankt. Hvad I stemmer på, det må op til jer selv. Jeg tror godt, I ved, hvad jeg sådan nogenlunde ender på. Og så om aftenen, så har vi en aftale med nogle venner om bare stille og roligt og hygge. Måske med nogle drinks. Måske med noget boblevand. Nu får vi se, det er rimelig spændende. Men bare med noget mad, og det er venner med børn, så det er netop dem, hvor vi måske i gamle dage, før vi fik børn, tog til valgfester og havde sørget for, at man havde fri dagen efter, og så drak man en gravøl, eller så drak man sig i hegnet, fordi det var mega fedt. Det gør vi så ikke i år. Vi var faktisk inviteret ind på Borgen til valgfest og det hele, og det ville jeg så gerne. Jeg ville helt vildt gerne sidst, men der kunne vi simpelthen ikke, altså det handler om, at man skal have billetter, fordi at alle kan ikke bare komme med, og sidst der kunne vi simpelthen ikke få, og det var, ja, det var lidt mere, jeg kan ikke huske, jeg husker det bare som om meningsmålene var en lille smule mere sikre, eller de var i hvert fald ikke så tætte, så folk havde en lidt større idé om, at det kunne være en valgsejrsfest. Og det kan være, jeg ved ikke, om det er derfor, vi har nemmere med at få, eller om, jeg ved ikke, om folk har tænkt på os noget før i år, eller hvad det er. Men vi må sige nej, desværre. Jeg gad virkelig godt. Og fredag, der slapper af, og selvfølgelig arbejde. Så skal vi have købt en bryllupsgave. Jeg ved ikke, om det bliver fredag, det kan også være, det bliver onsdag. Eller vi skal lørdag skal vi til bryllup i Jylland. Og der skal vi så lige have fundet en bryllupsgave til dem, inden vi selvfølgelig når det er lørdag, for det bliver i hvert fald ikke lørdag formiddag. Og så lørdag netop skal vi til bryllup. Og ja, så det går mest af lørdag, eller det gør hele lørdagen og søndagen med, og det er uden Bella, så vi skal også lige have afleveret hende, og søndag skal vi så også lige hente hende igen, og så jeg håber, det bliver en fest, fordi det er sådan, det er lagt op til det, at bryllup uden børn. Så jeg tror, det er sådan en invitationsstød, der er, at natmad var blevet serveret ved et bål kl. 2 om natten og sådan noget, så det lyder meget hyggeligt. Det glæder jeg mig til. Også bare sådan en voksen aften, hvor man ikke lige skal holde mig, hvor Bella, har du set Bella? Og hun henne? Nej, hvad er det, hun hiver ned? Ej, prøv lige, løber du lige hen og stopper hende? Man bare kan sidde og nyde sin mad, og ikke lige skal, man kan lige tage et ekstra glas vin og sådan noget, det bliver bare fedt. Jeg vågnede garanteret mega tidligt søndag, det gjorde jeg sidste år, da vi var til bryllup. Der var jeg afsted og festede, og kom i seng 4:30, og så vågner jeg bare 4:15 på ikke så.
tror, det var min uge. Den byder på lidt mere, end den gjorde sidste uge. Jeg synes, det er helt vildt hyggeligt, det her. Det håber jeg også, I synes. Jeg synes, jeg sådan tjekker ind hos jer på en anden måde. Jeg kan ikke rigtig forklare det. Jeg synes bare, det på en eller anden måde... jeg har også savnet, som jeg også sagde i sidste videoblog, jeg har sådan savnet at lave videoblogs, men jeg har været sådan helt vildt i tvivl om, hvad jeg skulle sidde og snakke om, og der er mange, der laver en spørgerunde, hvor man så kan stille nogle spørgsmål, og så svarer man på videoblog, og det synes jeg også fungerer ganske fint. Problemet er, at det kan man jo ikke gøre en gang om ugen, altså så går der 2 uger, og så får man 1 spørgsmål om ugen, eller sådan noget. Så jeg har sådan lidt savnet, at man kunne finde på et koncept, hvor man sådan regelmæssigt kunne tjekke ind og lige snakke med jer. Altså, jeg synes bare, det er vildt hyggeligt at bare sidde og snyde og sådan noget. Så man kan se på ude dernede, jeg skal passe på, at de ikke bliver for lange, for så tror jeg lidt, at de stopper. Men yes, min uge. Hvis I har nogle spørgsmål, så når nogen har spurgt lidt om sidst, hvad jeg laver på mit arbejde, og sådan de steder, hvad sådan mine opgaver er og sådan noget. Jeg tror, jeg tager det separat på et tidspunkt. Måske en videoblog, måske bare et indlæg. Men som jeg har nævnt før, er jo primært sociale medier, laver strategier og planer og sådan noget for andre. Men lad os lige tage det i et andet indlæg, eller sådan et eller andet videoblog. Yes. Men ellers, hvis jeg har spørgsmål, så kan jeg måske sådan lige så stille sådan samle dem op løbende, og så tage dem med i ugen efter. Så det bare stille nogle spørgsmål, hvis der. Super. Kan I have en rigtig, rigtig god uge.